Jeg får lige vild ind i skoven et stykke tilbage. Jeg har slået All Trails på min telefon, hvor jeg ser stierne. Men nogle gange så er det ikke helt den sti, der bliver vist herude. Så jeg blev sgu lige væk for mig selv, men jeg har fundet vejen tilbage. Men jeg fik set en rigtig flot sten, så det må også give lidt. Så jeg fortrød ikke, at jeg får vild, men jeg er glad for, at jeg har fundet stien igen. Ja, nogle gange, der er de bedste eventyr også bare dem, hvor du ikke kan vejen hele 100%, og hvor du måske kommer lidt offroad, farer lidt vild. Det gjorde jeg meget på min første tur. Den her gang er jeg lidt mere forberedt, fordi jeg hentede en app, som viser mig ruten. Nogle gange, når der ikke er dækning, så virker den ikke helt. Men det er også en del af eventyret. Så jeg klager ikke, uanset om jeg farer vild eller ej. Fordi jeg skal nok finde tilbage igen. Min bil, den er ikke så svær at spotte. Hvor fanden er det henne? Der skal jeg ud. Der er jeg på vej ud. Det er en del af ruten. Og jeg har været der før, men jeg glæder mig, fordi det er virkelig et fantastisk sted. Kan jeg løbe i Slotsruin. Here I come. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er på ferie lige nu. Jeg er ude at vandre rigtig langt. Jeg har lige gået 11,7 km, og det er bare den første tur, jeg skal på. Nu skal jeg til videre. Jeg ved ikke, jeg har ikke filmet sådan en velkommen og sådan noget. Jeg så over mig, så jeg er rigtig meget bagud i tidsplanen, men det gør ikke mig noget. Det skal nok gå. Jeg har ikke tænkt mig at gå og vlogge, du ved, sådan, hey, nu går jeg her og sådan noget. Lidt af det, men mest af alt bare køre rundt og fortælle, hvad jeg laver. Og så lige filme nogle ting her og der. Det gør jeg selvfølgelig. Men det bliver ikke sådan en vlog, som alle andre de laver. Fordi det er jeg ikke god til. Jeg synes, det er stressende, når jeg er på ferie. Jeg skal huske, nu glemte jeg, skulle filme en intro og sådan noget. Det er det, jeg gør nu. Så velkommen til den her ferie 2023. Jeg skulle lige ud. Jeg var lige ved at glemme det. Lige nu der er vi Mols Bjerge. Jeg har lige været en tur rundt, som sagt 11,7 km. Lige ude ved at vende ud ved Kalø Slotsruin, og nu har jeg lige spist på en lille café, der ligger herovre. Det var meningen, at jeg skulle spise et andet sted, men de har lukket, så det var fint for mig. Bilen er pakket, jeg har kørt, som sagt, altså jeg så over mig. Det var meningen, at jeg skulle have været her klokken 7 og begyndt at gå klokken 7. Det var jeg ikke. Jeg var klokken 9 og begyndte at gå klokken 9. Så vi er ret meget bagud, men jeg vil ikke stresse over det, fordi jeg har ferie, så det... Vi gør bare det, vi skal alligevel, og det bliver super fint. Jeg glæder mig til at komme i gang. Som sagt, de første kilometer de er allerede gået. Nu skal vi til Aarhus, hvor jeg skal gå 10 kilometer, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Vi skal i hvert fald videre til Aarhus. Jeg håber, I vil følge med, og hvis ikke, så er det fint. Jeg filmer det her, fordi jeg gerne vil dele med folk, hvad det er, jeg laver. Jeg kan godt mærke på min YouTube, jeg er mega hype på YouTube og sådan noget. Jeg vil rigtig gerne lave det, men jeg synes bare, at de videoer, jeg lavede indtil videre, er bare ikke noget, jeg kan lide. Min køretur kan jeg godt lide, og reagere til ting kan jeg godt lide. Og det vil jeg blive ved med. Men jeg er ikke god til at gå og vlogge, og gå foran folk og film og sådan noget. Jeg synes, det gider jeg ikke. Så det bliver sådan noget her med, at når jeg kører til de forskellige destinationer, så snakker jeg om, hvad jeg har oplevet. Og ellers så går jeg lige og filmer og tager lidt billeder, fordi det kan man godt. Det er ikke unormalt, og det er heller ikke unormalt at gå og vlogge, det ved jeg godt. Det er jeg bare ikke god til foran folk, og der er virkelig mange herude lige nu, og vejret er pissegodt. Jeg er virkelig heldig med vejret. Det har virkelig været en lortesommer for mange. Min er lige begyndt, min sommerferie, og jeg glæder mig, fordi der er pissegodt vejr, og jeg sveder som et fucking møgsvin, som I nok kan se. Føj for satan. Men som sagt, ja, jeg har pakket bilen, jeg har telt med, jeg har paddleboard med, jeg har snacks. Det er vigtigt. Og tøj selvfølgelig, det er også vigtigt. Men nu skal vi videre. Jeg er allerede godt i gang. Så velkommen til. Med dig, så jeg kan se noget. Jeg har været ude på den her 11,7 km lange rute, og den var virkelig fantastisk. Altså, gennem skov og by og
virkelig godt terræn ud til Kaløvig Slotsruin. Der er lidt kuperet, men ellers så var det ganske fint. Jeg er ved at dø, fordi det er lang tid siden, jeg har vandret så langt. 11,7, det er kraftedeme meget. Det tog mig cirka 2 timer og 30 minutter. Det synes jeg, det er fint. Jeg har lige spist en sandwich, så jeg lugter bare af fucking karry-dressing. Men det skal ikke stoppe mig, fordi jeg tænker, vi skal til videre. Se, nu går folk forbi, og jeg er fucking dårlig til det her. Så vi ses bare, når vi ses. Nu kører jeg simpelthen i Aarhus. Vi skal hen til en ny rute på min tur. Jeg er cirka 10 km. Jeg var mega svedig og ulækker og lugte af karry, da jeg filmede der sidst, hvor vi var ude ved Kaløvig Slotsruin. Så jeg ved ikke, om jeg fik sagt alt det, jeg gerne ville have sagt. Primært, så det, som jeg godt kan lide at lave, det er jo det her med at køre rundt og opleve ting. Og det er også det, som man nok kommer til at se på min kanal, hvis det er noget, man gerne vil se. Det er jeg egentlig lidt ligeglad med, for jeg gør det egentlig for mig. For jeg kan godt lide at dele med folk det, jeg laver. Hvilket også er derfor, jeg startede den der YouTube-kanal. Jeg hader at køre rundt i Aarhus. Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg kan ikke finde ud af det, altså. Men nej, jeg har været ude ved Kaløvig Slotsruin før med en ekskæreste. Hvor der var solnedgang. Virkelig, virkelig fantastisk sted. I dag vil der have været lidt anderledes. Det er midt om dagen. Der er høj solskin, blå himmel. Jeg kunne ikke være mere heldig med vejret, altså for at være helt ærlig. Men ja, altså jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at filme på min tur. Det bliver nok primært mig, der bare kører rundt, og så ser jeg nogle clips fra steder, jeg har været. Det er nok den måde, jeg tænker at sætte det op på, tænker jeg. Og der blev mørkt. Shit. Men ja, altså jeg vil jo gerne lige fokusere på min tur, og det er derfor, jeg gider ikke at stresse over, hvis nu jeg glemmer at lave en intro, eller glemmer at vise jer noget, så vil jeg hellere lige komme i tanke om det i bilen, og så kan sige, hov, forresten, og så snakke om det, ligesom jeg gør nu. Det synes jeg bare giver en anden frihed for mig, fordi jeg synes ikke, når man ikke laver YouTube som fuldtids, så synes jeg ikke, man skal stresse over, om man fik sagt noget. Jeg gør det for hyggens skyld. Og det sagde jeg også fra starten af, og det kommer jeg også til. Så ja, jeg kører egentlig bare rundt og chiller. Går en masse. Jeg skal vandre virkelig meget. Jeg skal være afsted indtil på fredag. I dag er det mandag. Mandag den 14. august. Jeg skal være afsted til og med fredag. Jeg kommer hjem fredag nat. Så nærmest lørdag faktisk. Jeg skal bare vandre en masse. Jeg skal besøge min søster. Jeg skal bare vandre. Have noget godt mad. Som sagt, jeg har taget telt og det hele med, ligesom sidste år, og jeg tror, det bliver helt fantastisk. Jeg har virkelig glædet mig til at komme afsted igen, og nu er jeg afsted, og jeg er helt hyped, altså. Første rute var 11,7, som sagt. Den her rute, jeg er på vej hen til, den er cirka 10, jeg tror, den er 9,98 eller andet åndssvagt, så den er cirka 10. Alt i alt indtil videre, så er ruterne gået samlet set 75 km. Det kan godt være, at det bliver mere. Det bliver nok ikke mindre. Jeg når det, som jeg når, og jeg vil ikke stresse over det, hvis der er noget, jeg ikke lige får oplevet eller set eller sådan noget. Det gider jeg ikke stresse over. Så nu er jeg afsted, og jeg er i gang, og jeg vandrer, og jeg hygger mig. Og jeg vil gerne have jer med på min tur. Men som sagt, jeg gider ikke stresse over, hvis der er noget, jeg glemmer at filme. Altså, så det gider jeg ikke. Og det bliver spændende at se, om jeg kan finde den næste rute, for jeg synes, at adressen, den gad min GPS ikke lige at finde. Men det ligger ude ved Moskov Museum, og det er en rute derude i det skovområde. Så det glæder jeg mig virkelig meget til at se. Det er ikke meget, jeg har været i Aarhus. Jeg har været her et par gange. Men jeg har ikke, altså som sagt, jeg hader at køre rundt i Aarhus. Jeg synes, det er forvirrende. For dem, der er vant til at bo her, de synes nok, det er skide nemt. Det synes jeg ikke. Men ja, jeg tror lige, jeg så en nøgen mand sidde nede ved vandet. Det var lidt mærkeligt, her midt inde i byen. Jeg tror, at den her videoformat, jeg vil lave, den her måde, jeg filmer på, den her måde, jeg fortæller på, den her måde, jeg sætter det sammen på, jeg tror, det bliver meget mere overskueligt. For jeg kan godt mærke i min sidste video, jeg vil gerne lave dem om, fordi jeg synes sgu ikke, jeg kom sgu ikke videre, fordi jeg synes, det er nogle lorte videoer. Jeg er mega dårlig til at sidde foran et kamera og snakke. Jeg er sgu meget bedre til det her med at køre rundt og slappe af og bare snakke lige fra hjertet. Jeg er virkelig dårlig til at sidde foran et kamera og få filmet, fordi jeg synes sgu det er lidt kedeligt.
Føj for satan, der er varmt. Jeg er lige kommet tilbage fra 10 km. 9,98 tror jeg. Det var hårdt. Det tog også cirka 2,5 timer. Og grunden til, at det tog så lang tid, det var også, fordi jeg var ved at dø. Jeg kan godt mærke, jo, jeg er vant til at vandre, men jeg er ikke vant til at vandre 11,7 km. Derefter for lige at tage knap 10 km lige bagefter. Det var hårdt, og altså ruten var skøn. Der var masser at se på. Du går langs vandet på et tidspunkt gennem skov, og du kom forbi Moskov Museum, hvor du kan gå op på toppen af taget og kigge over. Det gjorde jeg også, og det var super dejligt. Det var virkelig fantastisk. Det, som var ved at slå mig ihjel på et tidspunkt, det er, at du skal gå mega lang tid i en lige strækning, for så at gå den samme vej tilbage igen. Jeg troede, der var noget at se på for enden af den strækning. Det var der ikke. Og da det gik op for mig, at der ikke var noget at se på, og jeg skulle hele vejen tilbage igen den samme vej, der var jeg bare ved at dø, for jeg synes, det er røvkedeligt sådan noget. Men det var en del af ruten, så jeg gjorde det selvfølgelig. Men jeg kan godt mærke, at mine ben de smadrer lige nu, og jeg er spændt på at se, hvordan det bliver de næste 4 dage. Men ja, altså, det var en fin tur. Som I kan se, jeg sveder stadigvæk fucking meget. Jeg tror, jeg er blevet solbrændt, fordi at solen den er sindssygt lige nu. Jeg tror, der er knap 22 grader lige nu. Det er sindssygt varmt, og det er crazy. Men nu skal jeg til Vejle og gå i Dyrehaven. En rute, der kun er 1,6, og det er for lige at gå af, inden jeg skal hjem til min søster og være. Så ja, for satan er varmt. Jeg er ved at dø. Men det er fedt. Det er godt at mærke, at man er i live. Nu popper jeg lige sådan en her, og så skal jeg til Vejle. Jeg håber lidt at finde toilet på vejen, fordi jeg vil pisse i bukserne. Og jeg prøver lige at gå ind i skoven, for at se, om jeg kunne finde et sted at tisse, men der går simpelthen for mange mennesker rundt, og det kan jeg ikke få mig selv til. Så jeg håber lidt at finde toilet på vejen, og hvis ikke jeg gør, så må jeg tisse i bilen. Sådan det. Men nu vil jeg til Vejle og gå, så nu vil jeg smutte. Så er jeg altså kommet i Dyrehaven her i Vejle. Har mega lækkert, og hold kæft, hvor er der varmt. Jeg går ikke ind i Dyrehaven. Jeg vil nok gerne lige derinde og kigge, når jeg er tilbage igen. Men jeg går en rute, der hedder Blå Rute. Den er 1,6, så det er ikke så galt. Men jeg kan godt mærke, at jeg er gået meget. Jeg har en app på telefonen, som viser skridttæller og kilometer og sådan noget. Jeg er gået, lige om lidt har jeg rundet 24 kilometer. Og jeg har gået 32.000 skridt indtil videre. Så det er fedt, men det er eddermame også hårdt. Og jeg hader at gå og vlogge sådan her. Men nu gjorde jeg det lige alligevel, fordi der er ikke så mange herude. Men ja, jeg glæder mig til at komme ind til min søster, hvor jeg kan få et bad. Og hvor jeg lige kan tisse, for jeg har ikke tisset endnu. Og jeg er ved at springe, og det er virkelig ubehageligt. Jeg kan bare ikke få mig selv til at gøre det i en skov, hvor der kan hende og komme nogen. Det synes jeg måske virker lidt voldsomt. Men ja, det er heller ikke information, I behøver at vide. Men ja, jeg er i hvert fald i Vejle nu, og skal gå 1,6 nu. Og det er fint lige at få trådt af. Det er også den sidste rute for i dag, så det er dejligt. Men prøv lige at se. Mega lækkert. Lige en lille update på den gule situation. Jeg har tisset. Jeg ved ikke, hvorfor jeg deler sådan her med jer. Det er virkelig mærkeligt. Det skal jeg stoppe med. Men i hvert fald, nu kan jeg slappe af igen. Det var virkelig... Kender I ikke det? Det var virkelig ubehageligt. Og det var sådan de sidste, 5 kilometer af sidste tur. Så jeg har virkelig bare haft ondt hele vejen til Vejle, fordi jeg var bare ikke noget offentligt toilet. Det var virkelig noget. Men nu kan jeg slappe af, og det er dejligt. Så har jeg simpelthen været ude at gå i Dyrehaven her i Vejle. Super skøn natur. Den blå rute, der ligger herude, skal jeg lige sige, det er ikke den samme blå rute, der er på appen. For jeg gik forkert og så, at den blå rute, der er herude, den er 5 km. Og den blå rute, der var på appen, som jeg fulgte, den er 1,6. Og jeg var lige ved at gå forkert, men altså det gik, og jeg overlevede. Og nu skal jeg hjem til min søster. Og så filmer jeg ikke mere for i dag. Så vi ses bare. Torsdag må det blive. Nej, onsdag sgu da. Vi har kun mandag. Vi ses næste gang jeg filmer. Hej. Så er jeg simpelthen på vej fra Vejle igen. Jeg har overnattet ved min søster. I dag har vi onsdag. Jeg var der hele dagen i går, så der filmede jeg ikke, fordi privatliv. Men vi var bare sammen hele dagen. Vi var ude og gå lidt. Mega hyggeligt. Så nu er jeg på vej til Fredericia.
hvor jeg skal gå ved noget, der hedder Fredericia Vold. Og det glæder jeg mig til at se, hvad det er for noget. Nu kommer jeg hen områder, som jeg ikke kender til, så det bliver spændende. Men ja, jeg håber stadigvæk, I nyder at se med. Vejret er stadigvæk pisse godt. Jeg fik lidt ekstra kilometer i benene i går. Mine ben er ikke så ømme, som jeg havde regnet med faktisk, så det er dejligt. Men ja, altså vi chillede bare, så en masse Disney-film og slappede af og fik noget god mad og noget. Det var virkelig, virkelig hyggeligt at være sammen med dem igen. Jeg elsker at være sammen med min søster og min niece. Og min søsters mand selvfølgelig, han er også skide dejlig. Men ja, som sagt, jeg er på vej til Fredericia nu. Så det glæder jeg mig til at se, hvad Fredericia de har at byde på. Men ja, vi ses bare i Fredericia. Så er jeg simpelthen ankommet til Fredericia. Det tog ikke så lang tid at køre på vej til Fredericia. Det tager ikke så lang tid. Men nu skal jeg gå ved noget af Fredericia Vold, og den er 3,7 km. Det er ikke så meget, men det er fint. Og så er der en masse at se på vejen. Ser det ud til. Jeg har aldrig været her før. Så det bliver spændende. Men ja, lad os komme ud og gå noget mere. Har mega lækkert. Jeg har gået en lille... Jeg følger ikke helt ruten, fordi jeg synes, der er meget på den faste rute, man ikke ser. Så det vil jeg rigtig gerne se. Så jeg har gået lidt længere, end jeg skulle, men det skader vel ikke nogen. Så er jeg tilbage i bilen. Ruten den var oprindeligt 3,7, men jeg har gået 7,5. Fordi min søster ringede og lidt, der har jeg været, og der er en forlængelse af den her rute, som vil føre mig direkte hen til der, hvor jeg skulle spise. Så det passede mig egentlig endnu bedre. Så jeg har fået god mad. Fik gået lidt længere end jeg skulle, og det passede mig fint. Det var virkelig, virkelig flot, og der er virkelig godt vejr. Så nu skal jeg til Fyn. Så vi ses på Fyn. Så er jeg sgu kommet til Fyn, og jeg skal gå en rute, der står den er 4,1 eller andet, og det er ude ved noget, der hedder Hesbjerg Slot, som jeg virkelig har set frem til. Jeg glæder mig virkelig. Jeg går lige sådan lidt spooky skov her, men det er nu også hyggeligt nok. Så ja, vandring. Og så, altså, jeg har ikke sådan gået efter at skulle se noget den her gang. Jeg har gået meget efter, at jeg skal vandre, og så ser jeg det, der er. Det er Hesbjerg Slot, det er noget, jeg gerne vil se, men jeg kan ikke komme derind. Men der er en rute, der går rundt om, så jeg kommer til at se det udefra. Det glæder jeg mig virkelig meget til. Fødderne og benene har det egentlig okay i forhold til, at jeg er op over 30 km nu. Jeg tror faktisk snart, jeg er gået 40. Men ja, det er skide godt. Men jeg er i hvert fald kommet til Fyn nu, og turen den gik fint. Der er bare stadigvæk skide fucking varmt. Men nu går jeg sådan ind i et sted, hvor der sådan lige er lidt læ. Så det er virkelig dejligt. Nu må vi se, om jeg kan finde rundt her. Jeg har ikke været på Fyn. Jeg har været på Fyn en enkelt gang, tror jeg, i mit liv. Men nu må vi se, hvad Fyn har at byde på. Den sti, jeg skulle have gået, den er ret tilgroet. Altså, jeg tror ikke, der har været nogen herude hele året nærmest lige med det. Den er virkelig svær at finde rundt på, og den er virkelig svær at gå. Men der er en sti, der er lavet herude, der hedder Hesbjerg Natursti. Og jeg tænker, lige nu der er jeg bare på vej tilbage for at gå den i stedet for. Den var nemlig sådan hen ad den rute, jeg så går på. Så nu er jeg lige på vej tilbage for at gå den i stedet for. Den er lidt kortere. Nu må vi se. Det kommer i hvert fald stadigvæk op til slottet, og det er ligesom pointen med den her tur. Så ja, lige nu der er jeg bare på vej tilbage for at ramme den anden sti. Og så må jeg se, det er nok bedre nu, når det er en offentlig sti, så der var lige en lyd. Fuck, man. Jeg er bare ude i absolut ingenting. Altså. Ja. Men det er også fint nok. Jeg går altid forkert. Jeg er ikke gået forkert. Jeg følger bare den sti, der var på All Trails. Men den kan jeg ikke følge, fordi den er simpelthen så meget groet til. Så nu prøver vi lige med den offentlige sti. Jeg ved ikke hvorfor, men der er virkelig stille herinde. Der er ikke andre end mig. Det kan jeg i hvert fald fornemme. Men jeg har lidt sådan en vibe af Blair Witch, The Ritual, gyserfilm. Og det
Altså, jeg elsker gyserfilm, men det er lidt spooky herinde. Jeg synes, der er sådan en mærkelig vibe herinde. Men nu er jeg heldigvis tilbage, eller snart tilbage på den anden sti, så prøver jeg at lige den i stedet for. For jeg ved ikke, hvad fanden det var, jeg var på vej ud på. Men det var i hvert fald ikke det, jeg skulle. Altså, der er flot herude, der er virkelig, virkelig lækkert. Men der er virkelig spooky. Og nu kan I ikke se mig, fordi solen er bag mig. Og så brændte jeg mig lige på en brændel. Det er super dejligt. For helvede. Nå. Jeg føler mig lidt som Clayton, der i Tarzan, hvor de går og hugger alt det der til side. Men ja, altså, det er fint nok. Det er bare virkelig rodet til. Det er stien. Og det er sådan noget, jeg er gået i. Så vil jeg hellere hen på en sti, der er beregnet til at gå på. Og der er holdt ved lige, fordi det er en offentlig sti. Altså, som sagt, så længe jeg kommer op til slottet, så er det egentlig fint for mig. Så må jeg jo bare lige gå lidt ekstra i aften, når jeg kommer hen på der, hvor jeg skal sove. Det har det fint med. Fordi det her, hvis jeg ikke kan komme igennem et sted, så gider jeg altså ikke. Jeg er meget outdoor, jeg er meget survival, men jeg finder mig ikke i alting. Det er bare, det er træls. Men det er også en del af oplevelsen, kan man sige. Nu er jeg sådan på en okay sti, faktisk. Men det der, det er fandme too much. Og heroppe, der føles skoven egentlig sådan lidt mere dejlig at gå i. Jeg ved ikke, hvad det var før. Jeg synes bare, det virkede sådan lidt ubehageligt at gå i, hvis det giver mening. Jeg ved ikke, hvordan man kan forklare det, uden jeg lyder helt cray-cray. Fordi lige nu, der føles det egentlig fint. Der var bare lige sådan en vibe af, at nu bliver jeg slået ihjel-agtigt. Det håber jeg virkelig ikke, jeg gør. For jeg er langt væk fra alt, og jeg er langt væk fra min familie. Men hvor ikke jeg overlever, det tænker jeg, det gør jeg nok. Den her sti, den ser meget bedre ud. Der skal jeg bare følge pilene. Det gør jeg altså lige i stedet for. Den her, det bliver altså for crazy. Der skal meget til for noget, det er for crazy for mig, men når stien det munder ud i en busk, så gider jeg altså ikke til at kravle igennem den busk, når der ikke er en sti på den anden side. Så nu går jeg så her i stedet for. Det bliver nogenlunde det samme antal kilometer, så det er fint for mig. Jeg behøver ikke at... Jeg vil hellere se det slot der, end jeg vil se en skov. Jeg har gået i den her skov i, jeg ved ikke hvor længe nu. Men det er ikke til at se det der Hesbjerg slot, fordi det er helt tilgroet. Men jeg har fundet en alternativ rute. Det tog også meget længere tid, og jeg er rigtig bagud i tidsplanen lige nu, men jeg vil rigtig gerne se det, og jeg har lige fundet det. Man kan ikke gå tæt på, fordi det er spærret af, men jeg vil rigtig, rigtig gerne lige se bare lidt. Men nu er jeg her, så skal jeg bare lige kigge lidt på det, og så skal jeg tilbage til bilen, tænker jeg. Jeg fik set, ikke indenfor, fordi der selvfølgelig må man ikke gå ind og sådan noget, der er spærret af. Men jeg gik langs hegnet og lige fik nogle mega nice billeder. Så det kan jeg krydse af nu. Det var det, jeg ville her. Jeg er en del bagud i tidsplanen, men altså jeg har ferie, jeg skal bare slappe af, og det er fint. Så næste stop mener jeg Odense. Det skal jeg lige tilbage i bilen og kigge efter. Nu skal jeg i hvert fald hele vejen tilbage igen. Og jeg kan godt vejen nu. Den skulle ikke være så svær. Men jeg er virkelig glad for, at jeg fandt det. Og jeg er glad for, at jeg gik hele vejen tilbage op igennem skoven for at finde det. Jeg vidste godt, at man ikke måtte gå derind. Og jeg vidste godt, at der var spærret af. Jeg mener, det er på grund af hærværk og sådan noget. Jeg synes, det er mega ærgerligt, at folk tager ind sådan nogle steder for at lave hærværk. Fordi det er ikke det, man skal. Altså, jeg kan godt selv lide at finde forladte steder med min kusine. Hvis I vil se det, så er det på TikTok, hvor vi filmer, og vi pjatter, og vi tager nogle mega fede billeder. Jeg elsker at tage billeder. Men vi laver ikke hærværk, og vi stjæler ikke, og jeg synes, det er forkert at gøre. Fordi der er rigtig mange, der godt kan lide det her med at finde forladte steder, og så synes jeg, det er pisse ærgerligt, at der er nogen, der ikke kan finde ud af det. Så jeg har nok ikke planer om at gå derind alligevel, hvis der var åbent. Jo, hvis jeg godt måtte. Hvis jeg godt måtte, så havde jeg nok gjort det. Men jeg forstår godt, at de har spærret af.
selvfølgelig stadig mega ærgerligt, fordi så bliver billederne ikke så mega gode, men jeg er tilfreds med, at jeg fandt det, og det var en oplevelse i sig selv. Jeg havde mega meget nøjeren på, da jeg var der, fordi jeg var faktisk lidt i tvivl, om man overhovedet må gå så tæt på. Så jeg fik bare taget nogle billeder. Så jeg fik ikke filmet så meget, men jeg fik taget en masse gode billeder. Så jeg er godt tilfreds. Så nu skal jeg bare tilbage til bilen, og så tror jeg, det er Odense næste gang. Det finder jeg lige ud af. Men jeg er glad. Jeg er en glad mand. Og jeg er glad for, at jeg går ned i den skumle skov hernede bagved. Som jeg gjorde til at starte med. Og turen blev alligevel mega lang alligevel. Altså jeg har gået herude i et godt stykke tid nu. Jeg ved ikke lige, hvor langt jeg gik, eller jeg er gået, men det finder jeg ud af, når jeg er tilbage i bilen. Så er jeg tilbage i bilen. Jeg er ved at dø. Der er så pissevarmt, altså. Så jeg vil lige åbne en Red Bull. Og så vil jeg komme til Odense. Jeg kan se, det er Odense, og jeg skal gå ved på noget, der hedder Stiø. Der er ikke nogen fastlagt rute, så jeg ved ikke, hvor langt det bliver. Jeg aner ikke, hvor lang tid jeg skal være der. Den kommer lidt an på, hvad jeg har lyst til det. Men det er i hvert fald næste stop, så jeg vil komme ud herfra. Åbne vinduerne, få noget luft i håret. Det trænger jeg til. Jeg er gennemblødt af sved. Det er så lækkert. Men vi ses bare i Odense. Så er jeg ankommet til Stiø. Jeg aner ikke, hvad det er. Men jeg købte en is. Så nu vil jeg bare ligge rundt og chille lidt. Det trænger jeg virkelig til. Så det er det, jeg skal nu. Så må vi se, hvad Stiø det er. Det var helt tilfældigt, jeg så det, da jeg planlagde turen. Så tænkte jeg, det lyder meget cool. Det prøver vi. Så nu er jeg her. Og der er stadig pisse varmt, men nu prøver vi. Jeg har en is, så det skal nok gå. Det var sådan en Stiø. Jeg vidste ikke helt, hvad det var. Jeg så på, det var en ø, og der var nogle stier og sådan noget. Jeg tænkte, det er lige noget for mig. Men det er noget med, det har været en losseplads engang. Og så de bakker, der er derinde, hvilket jeg synes er crazy. De blev dannet af affald. Og det er sindssygt at tænke på. Det var en god tur. Jeg fik en is. Der var lige en, der kaldte min bil for lille og sød. Tak, Marker. Nå. Ja, det var Stiø. Gammel losseplads. Det var det i hvert fald før i tiden. Fik en is der. Det var en god lille, det var en kort tur. Det var også fint for mig. Jeg begyndte faktisk at få lidt ondt i mit højre ben, og det er ikke så godt. Men nu, planen var egentlig, at jeg skulle hen der, hvor jeg skal spise aftensmad nu. Men jeg har ikke booket min campingplads. Så jeg tænker lige at komme forbi campingpladsen først, og så lige høre dem, om jeg kan booke en plads nu, eller komme ind nu. Og så tænker jeg bare at slappe af resten af dagen, og så få spist noget aftensmad på et tidspunkt. Jeg håber campingpladsen har bad, fordi jeg er ved at dø. Det kunne være lækkert med et koldt bad. Og hvis ikke, så er det sådan, det er. Sådan er det at være outdoor og nice, ligesom jeg er. Jeg er cirka på campingpladsen klokken 10 minutter over 5. Klokken den er cirka 20 minutter i 5 nu. Så ja, nu vil jeg egentlig bare lige køre derhen. Men Stiø kan klart anbefales. Jeg synes det var fedt, og der var en masse ting at lave der også faktisk. Så ja, det var fedt. Nu vil jeg videre til Kerteminde campingplads. Der er gået lidt tid fra jeg filmede sidst, men det er fordi der er sket lige pludselig en masse. Jeg har booket mig ind på en teltplads på Kerteminde camping. Stedet ser mega fint ud, altså personalet, de var så søde. Og de var sådan, selvfølgelig må du sove her i nat. Og jeg var bare sådan, tak, for ellers skal jeg sove i bilen. Og det kan jeg godt, men det gider jeg ikke. Og så har jeg været på restaurant Varmestuen og spise. Jeg fik fiskefilet med pomfritter. Og det var mega lækkert. Og jeg hjalp lige kromutter med lige at tage af bordene. Fordi der var nogen, de havde ikke lige taget deres ting med ind. Det skal man heller ikke, men jeg tænkte, jeg hjælper dig lige. Fordi sådan er jeg. Og så var der en masse ældre mennesker, de var bare sådan, du er en sød ung mand, og og så har jeg lige fået sat mit telt op. Og jeg har fået sådan en lille fin privat hjørne, det er super fint. Og så er jeg bare lige gået rundt på campingpladsen for lige at se, hvor de forskellige, hvor bade og toiletter og sådan noget der er. Jeg skal nemlig bade senere. Det glæder jeg mig til. Og lige nu der er jeg bare ude at køre. Jeg håber lidt at finde en tankstation, så jeg kan få tanket bilen op inden i morgen. Det kunne være lækkert, hvis jeg ikke skal til det i morgen tidlig nemlig. Så det missionen er lige nu. Det ser ikke ud til, at der er en sådan lige her i området.
Men jeg tænker, at jeg finder en på et tidspunkt. Ellers så kører jeg bare lidt rundt og får lavet min telefon op, fordi det kan jeg kun have i bilen. Og det er vigtigt, at den er lavet op, fordi den kan ikke lade hele natten, og jeg skal sætte alarm til i morgen og sådan noget. Så. Og jeg skal også bruge den hele dagen i morgen, selvfølgelig, som jeg gør nu. Så missionen lige nu, det er bare lige at få lavet min telefon op, nyde Fyn og få tanket min bil op. Og så tænker jeg, at jeg ender aftenen på stranden, og så måske lige får en dukkert. Jeg har lige taget badebukser på. Så det var bare en lille update herfra. Jeg kører bare rundt og chiller lige nu. Jeg slapper bare af, og det er... Jeg kan godt mærke, at jeg ikke har været sådan på Fyn og kører rundt på Fyn. Fordi vejene, jeg er jo vant til bare at hamre igennem Nordjylland, fordi jeg kender nærmest alle landeveje og motorveje deroppe. Men her er det godt nok lige, man skal lige lære områderne at kende lidt. Jeg er landet på Fyn, og har super dejligt. Vejret, som sagt, er stadigvæk mega skønt. Jeg tror, jeg får det varmt i nat. Men i år, sidste år, der havde jeg min dyne med. Og det blev simpelthen for varmt. I år, der har jeg fået en sovepose med af min far, som er lidt kølig at sove med. Det skulle den gerne være. Så det håber jeg lidt, for jeg får det bare ualmindeligt hurtigt varmt. Så jeg håber lidt, at jeg får det lidt køligere i år end sidste år, for der var jeg godt nok ved at dø i mit telt. Men ja, teltet er slået op, og det er fint. Og nu lader jeg bare lidt rundt og ser Fyn, ser hvad det kan. Så fik jeg benzin på bilen, og den er bare klar til i morgen, så det er dejligt. Og nu er jeg lige kørt til stranden. Min campingplads ligger seriøst lige her om bagved, på den anden side af vejen. Men prøv lige at se, det er helt fantastisk. Så nu skal jeg bare lige sidde og nyde det, og måske lige have en dukkert. Det tror jeg godt, jeg kunne have godt af. Jeg er helt rød i hovedet. Og jeg tror ikke kun det, fordi jeg har det varmt. Jeg tror seriøst, jeg har fået en masse sol. Sådan er det jo. Det er også skide godt her. Wow. Men ja, jeg vil bare sidde og slappe lidt af. Og så, jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme i dag, for jeg skal jo egentlig bare i bad. Og det får I ikke lov til at se. Det kan jeg se på mine OnlyFans. Men ellers så skal jeg bare hen og slappe af i teltet på et tidspunkt. Nu skal jeg bare lige sidde og nyde det her øjeblik her. Så. Men ja, til jer, der følger med, tusind tak. Det er virkelig... Det er dejligt at være afsted igen. Det har jeg virkelig glædet mig til. Så ja. Godmorgen herfra Kerteminde. Jeg er lige tjekket ud af campingpladsen. Jeg er stået op klokken 7. Lige nu der er klokken lidt i 9. Jeg fik min morgenmad tændt op i min trank. Jeg fik en kop kaffe og noget havregrød. Det var mega lækkert. Og så har jeg lige været hen og vaske den op og fyldt min vandflaske op og lige gjort mig klar. Så nu har jeg lige tjekket ud, og nu skal jeg videre til Fåborg og vandre lidt igen. Så ja, jeg har sovet godt. Det var sjovt nok at prøve at sove i telt igen. Det kan jeg godt lide. Så det er fint med mig. Og der er stadigvæk skide godt vejr. Så jeg føler mig virkelig, virkelig heldig. Jeg er virkelig en heldig kartoffel. Det er helt vildt. Så nu vil jeg videre på min vej. Yes. Så er jeg simpelthen kommet til Svanninge Bakker. Her skal jeg gå 2 ruter. Den første er kun 3,3, og den anden den er også der omkring 4, tror jeg. Klokken er 10. Jeg skulle faktisk først være kørt fra campingpladsen nu, men jeg vågnede så tidligt og tænkte, det er bare med at komme afsted og komme i gang. Så jeg er i god tid. Jeg er en time foran i dag. Det er dejligt. Så ja. Men som sagt, det gik godt med udtjekning og det hele. Jeg fik fyret op i min tranke og fik noget morgenmad. Frokost tror jeg skal have herude, hvis jeg kan. Det er ikke sikkert, de er åbnet, når jeg er færdig, men ellers så finder jeg bare et andet sted. Det skal ikke komme an på det. Men ja, endnu en vandretur er nu begyndt. Det minder lidt om Rold Skov, Rebel Bakker området, fra der hvor jeg kommer fra, hvor jeg tit vandrer. Så det skal nok blive godt. Der er lidt køligere lige nu, fordi det er tidligt på formiddagen i forhold til de andre tidspunkter, hvor jeg er gået her de andre dage.
Så ja. Nu ved jeg ikke, hvor jeg skal hen. Jeg hader, når der ikke er markerede ruter. Nå, der er lige. Alright. Jeg må lige finde ud af, hvis jeg skal gå en rute, der hedder gul rute. Jeg tror altså bare, det er så træls, når der ikke er markeret. Jeg tror også bare, jeg skal lige ud. Det finder jeg ud af, ellers så kan jeg se det inde på All Trails. Og nu er min snørbom gået op, så vi ses bare senere. Jeg står lige her og chiller med mine nye venner. Jeg fandt min vej tilbage på ruten, så nu er jeg på den rigtige rute igen. Så kan man slappe lidt med. Jeg gider simpelthen ikke fra vild. Et sted jeg ikke kender til. Men jeg klarer mig med mine nye ko-venner, så det er skide hyggeligt. Og vejret der er rigtig varmt nu igen. Så ja. Nu er jeg simpelthen gået gul rute færdig, og jeg endte op i sådan en tårn her. Så nu skal jeg lige finde ud af, hvor rød rute er. Og så tror jeg, jeg går den inden frokost. Den er nemlig ikke sådan mega lang, så det tror jeg godt, jeg kan. Der er varmt. Der er fucking varmt. Jeg kan lige få lov til at gå med ned igen. Jeg kan godt lide at sige i starten, at jeg er ikke god til det der med at svinge kameraet op og så bare snakke. Men når der ikke er nogen, så har jeg det egentlig fint med det. Jeg er lige ude på rød rute her i Svanninge Bakker. Skide lækker rute, altså. Så ved jeg ikke, om jeg fik det fortalt, men jeg er jo blevet anmelder på Google Maps. Jeg ved godt, det ikke er noget, man kan være, men det er jeg. Jeg ligger lige nu i de øverste 10% af anmeldere. Og har fået, hør nu godt efter, jeg har fået 1,4 millioner visninger på mine anmeldelser og mine billeder og sådan noget. Så hvis I vil ind og have mine anbefalinger af ting, så gå ind og følg mig derinde. Jeg tror bare, jeg hedder Matti derinde faktisk, ligesom på YouTube. Men ja, altså der anmelder jeg spisesteder og vandreture og seværdigheder og sådan noget. Altså jeg synes, det er skideskægt. Og 1,4 millioner, det er hjernedødt mange, synes jeg. Der er nok nogen, der har flere, men jeg synes, det er mange. Men ja, så hvis I vil, så gå ind og følg mig derinde og se, hvad jeg render og tager billeder af. Ellers så lægger jeg også op på Instagram. Det er mere til familie og venner, men der må man også godt følge mig. Har virkelig, virkelig lækkert. Og det med Google Maps, altså jeg synes, når jeg skal ud og finde ting, så kan jeg faktisk godt lide at gå derind og kigge. Og folk de stiller mig spørgsmål derinde angående seværdigheder og sådan noget, hvordan det fungerer, hvad det koster og sådan noget, hvis det ikke står der. Jeg kan godt lide at anmelde steder og komme med mine anbefalinger til ting og seværdigheder, restauranter, vandreture. Lidt ligesom jeg gør her, hvor jeg filmer det og fortæller, at den her rute, den sutter max røv, eller den her, den er faktisk meget god. Det kan jeg godt lide at gå og gøre. Det synes jeg er meget sjovt. Det var bare lige til info. Så er jeg færdig i Svanninge Bakker. Planen var, at jeg ville spise derinde på Skovtrollen. Og jeg har lige været dernede og kigge. Altså det er primært is. Du kan også godt få noget at spise, men jeg tror ikke, at det er noget, jeg sådan bliver ordentligt med, og jeg er sådan virkelig, virkelig sulten. Og jeg fik fiskefilet i går til aftensmad, og det var også det, de havde, og jeg tror bare ikke, jeg tror virkelig, jeg skal have noget, der ligger tungt, altså burger eller noget vildt. Så nu er jeg på vej hen til noget, der hedder Roadhouse.
Det skulle være sådan noget grillburger, pasta-agtigt noget. Så prøver jeg at se på det. Fordi det ligger nemlig også på vejen hen til det, jeg skal hen til næste gang. Og der, hvor jeg skal hen næste gang, det er noget, der hedder Langesø. Eller Langesø, tror jeg det hedder. Hvor jeg også skal vandre. Og det ligger nemlig på vejen, så jeg tænkte, det er perfekt. Og det tager en halv time at køre derhen. Og nu er klokken nemlig ved at være 12, så jeg tror, det passer meget fint. Nu prøver jeg, og så må vi se, hvad det er for noget. Så er jeg tilbage her i bilen igen. Jeg har fået noget at spise her på Roadhouse. Det var ganske fint. Jeg er bare stadig sulten. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, når man betaler 200 kroner for en burger, at man så stadig er sulten bagefter. Men altså, det var fint. Det smagte fint. Så nu skal jeg til Langesø og gå. Der var lige en flue. Og så ses vi bare der. Der er virkelig mange biler herude, og der er sådan snor op til parkeringsplads og sådan. Jeg ved ikke, hvad der foregår herude. Det kan godt være, der er et eller andet marked eller et eller andet, jeg aner det ikke. Men nu skal jeg ud og gå igen. Den her rute, jeg skal ud og gå nu, den er 3,6. Så det er fint. Det er virkelig, virkelig flot sted herude. Prøv at se. Wow. Very nice. Der er virkelig mange mennesker derovre. Jeg tror, der er noget messe af en art. Jeg har ikke lige fundet ud af det endnu. Og det var meningen, at jeg skulle spise på noget, der hedder Victoria Douglas-huset, som ligger herovre på den anden side af søen. Men det ved jeg ikke, om jeg kommer til. Fordi jeg skulle spise aftensmad der. 1, det er der fucking mange mennesker derovre. Og 2, det er, jeg er så langt fremme i min tidsplan. Altså, jeg er næsten 2 timer foran. Jeg skulle først have været her senere i dag, men jeg har allerede. Så jeg tror, det bliver for tidligt at spise aftensmad. Det er pisse ærgerligt, men jeg tror selvom at jeg var her til tiden, så tror jeg stadig ikke, at jeg kunne spise derovre, fordi der er så mange mennesker. Så det er selvfølgelig ærgerligt, men så må vi endnu en gang finde et andet sted at spise. Det tænker jeg nok skal gå. Jeg tænker, jeg kører mod campingpladsen, når jeg er færdig her. Jeg skal gå rundt om søen her nu. Og så bagefter skal jeg gå ind i dyrehaven, der ligger herovre ved siden af. Og når jeg er færdig med det, så ved jeg ikke lige, hvad klokken bliver. Men jeg regner med at køre mod campingpladsen herefter. Jeg tror ikke, jeg skal noget før, udover bare at spise. Og det kommer jeg ikke til nu, tænker jeg. Så må jeg se, hvad der er af restauranter på vejen mod campingpladsen. Men sådan det. Jeg skulle have gået rundt om Langesø, men da jeg kom ind på den anden side, så var der sådan et skilt, der skulle adgang forbudt. Og nu er jeg her, og skulle den der vej, og nu er der også et skilt. Og jeg har gået meget længere, end det jeg skulle, fordi de skilte der, hvor der står adgang forbudt på, de står rundt omkring på roden. Så jeg bliver bare ved med at gå veje, hvor der ikke er skilte. Men jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har gået nu, jeg aner ikke, hvor langt jeg har gået. Det er jo ikke særlig smart. Jeg vil bare finde min bil igen. Jeg tror måske, der er noget med det, der gør, at jeg afholder herover. Men det er da ikke i orden at spærre ruter af. Det kan jo ikke gå der. Nu prøver jeg lige en alternativ rute igen. Men lige nu, der tror jeg befinder mig i dyrehaven, så jeg slår nærmest 2 fluer med et smæk, men det er stadig irriterende, at man ikke kan gå de ruter, man er kommet for. Jeg håber snart, at jeg finder min bil. Fordi det kunne være dejligt. For helvede da. Jamen, så må jeg bare gå noget mere. Det skal jeg slet ikke tænke på. For satan. Det forstår jeg ikke. Jeg skal finde ud af, hvad det er. For jeg synes ikke, det er okay. Men jeg kan høre biler. Altså, jeg kan høre en vej. Så jeg... Wow. Og jeg hørte lige en mega klam lyd. Fuck. Nå. Jeg må sige, jeg kan høre biler nu, så jeg tror, jeg snart er henne ved en offentlig vej, som jeg forhåbentlig kan følge hen til min egen bil. Det er mega ærgerligt, at jeg ikke kan se det, som jeg egentlig var kommet for at se, fordi jeg ikke kan gå den rute, jeg var kommet for at gå. Det er pisse ærgerligt, men jeg har fået gået en alternativ rute, og der er også virkelig, virkelig smukt. Det er slet ikke det, men det er lidt irriterende, når man har planlagt noget, og så man ikke kan gøre det, fordi der er nogen, skal holde et eller andet. Det kommer selvfølgelig også på, hvad det er. Ser jeg dronningen derovre, så tror jeg egentlig, jeg vil være meget bestående. Det gør jeg nok ikke. Jeg nærmer mig vejen, og så må jeg kommer forhåbentlig hen til min bil. Så kommer jeg tilbage i min bil. Hold kæft, mand. Jeg tror, det er noget plante noget. Det ved det ikke. Det skal jeg lige finde ud af, fordi det er ikke i orden.
Ej, det er fint. Det er fint. Altså, turen var rigtig fin. Jeg klager ikke. Jeg synes bare, det er irriterende, at jeg kunne komme hele vejen rundt om søen nu, når det var det, jeg ligesom havde planlagt. Og jeg gerne ville have set resten af søen, men det er også fint nok. Nu vil jeg køre mod campingpladsen, hvor jeg skal være, og jeg finder forhåbentlig et eller andet på vejen, jeg kan se eller et eller andet, fordi filmer. Fordi planen, jeg har lavet en plan. Planen, det var egentlig, at jeg skulle spise aftensmad kl. 5, og så skulle jeg køre herfra kl. 6, og så kommer jeg til campingpladsen 6:30. Klokken den er 2:30, så vi er ret meget foran, men det gør ikke noget. Jeg tænker, jeg skal nok finde et eller andet. Det kan være, at man skal slå basen op allerede nu på campingpladsen, og så bare køre rundt og chill, som jeg gjorde i går aftes. Og så finde et eller andet at se, eller finde nogle andre vandrestier. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Altså, jeg følger aldrig den her plan helt. Det gør jeg ikke. Jeg har bare en cirka plan om, hvad jeg skal, og hvor jeg skal spise, men det bliver næsten aldrig sådan. Men det er også fint nok. Jeg skal lige have fundet et sted at spise også, men det har jeg heldigvis masser af tid til at finde ud af nu. Nu vil jeg i hvert fald begynde at tøffe mod campingpladsen, og så må jeg se, hvad jeg finder på vejen eller bagefter. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Jeg er nu ankommet til Rosnæs camping. Og har slået min telt op, og har lige fået en kop kaffe på min tanke her. Her er mega hyggeligt og mega varmt. Så jeg bliver nødt til at tage trøjen af, fordi det simpelthen er pissevarmt. Jeg tænker, planen er, at nu får jeg lige drukket min kaffe og lige slapper lidt af, og så skal jeg lige hen til en købmand og købe en masse sprit til min tank, så jeg kan få morgenmad i morgen. Klokken er kun 4. Jeg skulle først have været her klokken 7, så jeg har god tid til at lave alt muligt spas. Så senere vil jeg ned og kigge ved vandet her. Nu skal jeg bare slappe af. Der er lidt ændringer i planen her til aften, fordi første plan der var, at jeg skulle spise der ved Douglas huset nede ved Langesø, som jeg gik her tidligere. Men fordi jeg blev så tidligt færdig, så tænkte jeg, at så spiser jeg ikke der, for jeg gider ikke til at køre hele vejen tilbage igen. Så jeg har slået lejr på Rosnæs campingplads, hvor jeg skal sove i nat. Teltet er slået op. Det hele der er klar til, at jeg bare kan putte mig. Og så er jeg kørt videre. Jeg har lige været ude efter noget sprit til min tank, så jeg kan få noget morgenmad i morgen. Og så tænker jeg egentlig at køre til Middelfart og spise. Fordi der skal jeg ikke spise i morgen. Så det kunne være fedt nok at prøve at spise der. I morgen der skal jeg nemlig spise i Odense og i Bogense. Så Middelfart kommer jeg slet ikke forbi at spise sig i. Så jeg tænkte, det vil jeg hellere. Så jeg er lige på vej dertil. Jeg er der lige om ikke så længe. Og det ligger nemlig heller ikke langt fra campingpladsen. Lige nu der er jeg på vej til Middelfart for at finde et sted at spise. Og så må vi se, hvor det bliver. Det er altid spændende. Som jeg også sagde tidligere, jeg følger jo aldrig hele den plan, jeg har lavet. Det bliver altid, næsten altid lavet om. Så det gør mig ikke noget. Jeg stresser ikke over det. Jeg har ferie, og jeg har haft masser af tid i dag. Jeg har været rigtig langt foran i planen. For jeg skulle faktisk først have kørt fra Langesø nu. Og det er altså lang tid siden, jeg kørte derfra. Så det er fint. Jeg er Middelfart lige om lidt, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde et sted at spise. Og så senere, der vil jeg gerne lige rundt på campingpladsen, lige se, om man kan komme i bad. Det sagde han ikke noget om. Og så hvor jeg lige kan gå på toilet og vaske min tank op, når jeg er færdig med den. Og så vil jeg gerne ned til vandet, fordi det ligger lige ud til vandet. Jeg har virkelig en god udsigt derfra, hvor jeg er. Så det er planen lige nu. Og så må vi se, hvad det ender med. Jeg skal fra Fyn i morgen, og jeg vil gerne nå at se en masse inden. Og jeg synes allerede nu, der har jeg set virkelig, virkelig meget, og det er gået over al forventning. Det er virkelig gået godt, og bilen den kører stadigvæk, heldigvis da. Så nu må jeg se. Nu vil jeg i hvert fald lige have noget aftensmad. Så har jeg simpelthen lige været nede på marsvinet og spise. Jeg fik en kæmpe blanke og et stjerneskud, og det var mega lækkert. Virkelig lækkert. Mega godt område. Jeg skal jo tilbage til Middelfart i morgen, så jeg vil ikke gå for meget rundt her. Jeg tænker, at jeg tager tilbage på campingpladsen og lige slapper lidt af, og så går i området der. Også fordi jeg kan se, jeg tror det trækker op til regn. Jeg ved det ikke. Jeg synes skyerne begynder at blive lidt grå, og det ved jeg ikke lige, hvordan jeg har det med. Jeg kan også godt mærke, at der er koldere i dag, end der var i går på det her tidspunkt. Hele dagen har været mega varmt, men lige nu der synes jeg godt, at kulden har ramt lidt. Jeg fryser ikke sådan helt vildt, men jeg kan godt mærke det, og jeg skal også passe på, at jeg bliver syg. Jeg tænker, at vi kører tilbage til Rosnæs camping, og så vil jeg lige finde ud af med badeforhold og sådan noget, hvordan det lige fungerer der. Og så lige gå en tur, måske ned til vandet og noget. Mega lækker aftensmad. Jeg er glad. Jeg er en glad mand. Hold kæft, mand.
det, der gør mig allermest glad i verden, det er bare, hvis man går ind på en restaurant, man ikke kender, og maden bare er så pissegod. Altså, det gør mig bare glad, kan jeg mærke. Men ja, lad os komme tilbage. Jeg er tilbage på campingpladsen, og nu har jeg fundet vej ned til stranden her ved campingpladsen. Og det er crazy flot. Vil du se? Men nu vil jeg bare lige chill, og så vil jeg i bad. Og så vil jeg op i teltet og lige slappe fuldstændig af, og så er der en dag igen i morgen, som er den sidste dag. Men ja, jeg kommer nok ikke til at filme med i dag, men stadigvæk, hvis I er nået så langt som jeg er nu, så tusind tak fordi I følger med. Det er virkelig, det er nice. Det sætter jeg pris på. Og så kan I lige se det her flotte noget. Jamen altså, det er crazy. Det har været en fantastisk tur indtil videre. Jeg glæder mig også til i morgen. Godmorgen alle sammen. Der er gået lidt tid. Jeg vågnede klokken 5:30 i morges ved det regnede. Og så stoppede regnen omkring klokken 6. Og så lavede jeg noget morgenmad, morgenkaffe, og så kørte jeg fra campingpladsen cirka 7:30. Og nu er jeg ved Vissenbjerg, ved noget der hedder Afgrunden, som er en rute jeg skal til at gå. Og her er mega nice. Så ja, det er sidste dag i dag. Så jeg starter tidligt ud. Mit telt er lidt vådt. Det er begyndt at regne i nat, men der regner ikke lige nu. Det ser ud til at vejret det er ved at klare op allerede. Der er blå himmel igen. Så ja, endnu en gang skide heldig. Men nu skal jeg flyde på den rute her. Og så må vi lige se. Fordi så tror jeg snart der er frokost. Endnu en gang, hvis I har set med så lang tid som I har. Hvis I stadig er her. Så tusind tak. Det har været en vild tur indtil videre. Jeg glæder mig til at få det sidste ud af Fyn her den sidste dag, inden jeg skal hjem. Hallo. Det er et par timer senere. Jeg blev færdig med at gå derude ved Afgrunden, og så har jeg kørt lidt rundt og bare set Fyn. Ja, det trængte jeg lige til. Og nu holder jeg uden for Jensens Bøfhus, fordi jeg fik mega meget lyst til det. Så det er det, jeg gør. Det var ikke planen, men det... Sådan bliver det, fordi det har jeg virkelig meget lyst til. Jeg venter lige på, at de åbner, og så skal jeg have noget mad. Og efter det, så går turen til Bogense, og så regner jeg med at følge planen, sådan, som den er. Jeg er mega træt i dag. Og jeg skulle ud og vandre en rute mere. En eller to. To, tror jeg. Men ellers så har jeg bare lyst til bare at tage lidt en slapper, og så bare køre rundt og se Fyn her den sidste dag. Jeg skal hjem senere, så... Men i hvert fald så går turen til Bogense. Jeg ved ikke, hvordan planen den holder i dag, fordi jeg gør lidt det, jeg har lyst til i dag, og det er fint. Det skal jeg have lov til. Jeg er ferie. Men nu skal jeg ind og have noget at spise, og så må vi se, hvor jeg ender henne. Så har jeg lige været inde og spise på Jensens Bøfhus. Jeg fik en beefburger. Og da den kom, jeg tænkte, det er ikke særlig meget mad det der, jeg bliver ikke mæt af det her, og det er jo ret dyrt derinde faktisk. Det er det jo ikke i forhold til, hvad du får. Men jeg synes bare, de der få pomfritter, der lå ved siden af, altså, jeg tænkte, det er ikke nok for mig. Og hende tjener, hun kommer så tilbage. Og så var hun bare sådan, kunne du tænke dig at få nogle flere pomfritter? Og jeg tænkte, hvad koster det? Fordi jeg synes i forvejen, der bruger jeg mange penge på maden. Og så var hun bare sådan, det er gratis. Jeg tænkte bare, fuck. I går konkurs nu. Men jeg havde overhovedet ikke brug for de ekstra pomfritter, fordi den der burger, den mættede bare. Den var meget god. Hold kæft, den var god. Og pomfritterne, de var også bare gode. Altså alt var bare godt. Nu er jeg sådan ordentligt mæt. Jeg er ikke overmæt. Altså jeg har ikke spist for meget, men jeg er sådan tilpas mæt til, at jeg kan fungere igen. Så nu skal jeg til Bogense. Og så skal jeg gå i en rute. Jeg mener, den er 7,1 eller noget. Det er også, ja. De ruter der, de er ikke sådan helt, som jeg havde regnet med. Nu går turen op til Bogense, og så må vi se, hvad tidsplanen den holder fint. Så lad os komme afsted. Så er jeg simpelthen kommet til Bogense, og her skal vi gå Kløverstien. Den er 7,3 eller sådan noget. Jeg er i god tidsliv, der slapper jeg bare lige af i bilen, inden jeg skal ud og gå. Og bagefter så
havde jeg egentlig tænkt mig bare lige at slappe lidt af ved stranden, hvis vejret det bliver bedre. Der har været overskyet det meste af dagen, men det ser ud til, at det begynder at klare lidt op. Altså, der har ikke regnet. Jo, her i morges, her i nat gjorde der. Men ikke sådan i løbet af i dag, synes jeg ikke. Ikke der, hvor jeg har været. Men ellers må vi se. Ellers så skal jeg videre til Middelfart bagefter. Og gå også. Og så skal jeg egentlig starte tilbage til Jylland. Men nu må vi lige se med planen, eller hvad jeg lige gør. Jeg er lige nu i Middelfart og gå en rute, der ikke er så lang, hvilket er meget rart, fordi min ene fod gør sindssygt ondt. Jeg er rigtig lang tid fremme i tidsplanen, så jeg tror, jeg kommer hjem noget før en regne med, og det har jeg da også fint med. Jeg er godt nok ved at være træt nu, men det har været fedt. Så nu er jeg lige ved at gå den her rute, og så er der en rute tilbage i Silkeborg, eller nær Silkeborg. Så skal jeg snart fra Fyn af. Ja, det er sgu hyggeligt her, synes jeg. Så er jeg simpelthen tilbage i Jylland. Ja, jeg slutter af i Middelfart med at gå en rute, også super lækker ruten. Og nu er jeg tilbage i Jylland. Jeg holder heroppe ved, jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg er henne. Jeg skal op og se noget, der hedder Sukkertoppen. Det skulle være rigtig flot udsigt. Og solen, det ligner, den vil gå ned. Jeg er ikke sikker. Jeg tror, ruten, det tager en time, tror jeg. Gå ruten. Så det vil jeg prøve på. Så jeg kommer lige tilbage, når jeg har gået den. Nu er jeg kommet op til Sukkertoppen. Der står godt nok, solen snart går ned, men jeg prøver alligevel lige at gennemføre det her, selvom jeg ikke har lys med. Det er aller sidste destination, inden jeg skal hjem af, og det er ikke dårligt. Det er fandme nice. Solen går ned lige om ikke så længe. Jeg tænkte, jeg kan godt stå heroppe og se den gå ned, det kunne fandme være flot. Men jeg har ikke nogen lygte med, og min telefon går snart ud, så det gør jeg ikke. Det må blive en anden gang. Nu vil jeg lige stå og nyde der lidt, og så vil jeg til at nedad igen. Det kunne være så mega nice at se solnedgangen deroppe. Men når jeg ikke har nogen lampe med, og jeg er alene afsted, så gider jeg ikke gå igennem skoven. En skov, som jeg ikke kender. I et område, jeg ikke kender til. Og så skal jeg finde et eller andet at spise på vej, men så sulten er jeg egentlig heller ikke. Jeg tænker egentlig bare at finde et eller andet drive-in, et eller andet. Jeg synes, jeg har fået god mad de dage her. Virkelig god mad. Og det vigtigste, det er mit stjerneskud. Det skal jeg have, når jeg er afsted på de ture her. Og det fik jeg, og det var mega lækkert. Nogle steder var det andre steder der var det ret godt. Jeg er i hvert fald blevet mæt de fleste gange. Og det er det vigtigste. Det er dejligt at være afsted. Men lige nu, der glæder jeg mig egentlig også bare til at komme hjem igen. Jeg overvejede lidt at tage en nat mere i telt, fordi det var skide hyggeligt. Men jeg aner ikke, hvad jeg skal lave den sidste dag. Så nu går turen ned til bilen, og så går turen altså hjem for mig. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at filme mere. Hvis ikke jeg kommer til at filme mere, så tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set det hele. Der var meget mere ro på, når jeg filmede den her gang, end den sidste gang. Fordi jeg bare har taget det i mit eget tempo, og jeg gider bare ikke at fylde mit kamera med vlogs, når jeg ikke lever i YouTube. Levede man af det, så havde jeg nok også haft et ordentligt kamera, så nu jeg synes, at min telefon der fungerer fint. Men det vigtigste for mig, når jeg er afsted, det er altså de billeder, jeg tager, og sende billeder og updates til min familie og venner. Det følger de meget med i. Så ja, så vigtigt er det heller ikke for mig at få filmet noget. Det er også derfor, det har været meget springende rundt frem og tilbage, men jeg har fået filmet en masse videoer, som jeg tænker, jeg kan sætte sammen med de her snakkevideoer her. Og jeg håber, det har været hyggeligt for jer, der sidder og ser med. Det er da også dejligt, hvis det har været det. Jeg har i hvert fald slappet mere af den her gang. Jeg har filmet, når jeg har haft lyst til det. Jeg har faktisk husket at filme hver dag. Men det er ikke kommet som sådan et, jeg skal filme nu. Det er meget mere sådan noget med, jeg vil gerne lige give jer en update. Og så længe det er sådan, så er jeg godt tilfreds. Så længe det ikke er sådan noget med, at jeg føler mig presset, når jeg skal filme. Fordi det gider jeg ikke. Det synes jeg ikke er meningen med YouTube. Så jeg synes egentlig, det er fint. Og så hold da op. Der var jeg lige ved at dø. Jeg glæder mig faktisk til at sidde og redigere den her gang. Jeg synes, det var hårdt arbejde sidst, fordi der var så meget, og så fucking meget videomateriale. Den her gang, der er de delt ind i dage.
og de står i rækkefølge, og det er meget nemmere for mig at finde rundt i. Jeg kan se, at jeg har fået noget farve også. Der er virkelig været varmt i dag her. Det har været super lækkert at være afsted. Jeg har været virkelig heldig med vejret. Det er bare dejligt, det hele. Jeg synes det har været super lækkert at være afsted. Det har været virkelig chill. Jeg har lavet lidt af det, som jeg havde lyst til. Og filmet, hvad jeg har lyst til, og filmet, når jeg havde lyst. Og tranken, den fungerede. Og de ting, jeg har set, de har nogenlunde fungeret. Jeg synes, stierne, de har været sådan lidt whack. Fordi de har været så tilgroet. Men de fleste ting, jeg vil se, dem har jeg fået set. Jeg tror faktisk, alle tingene, jeg vil se, dem har jeg fået set. Alle ruterne, jeg vil gå, dem har jeg også fået gået sådan 90%. Der var lige derude ved Langesø og sådan noget, men altså, det er lige meget. Det er ikke så meget det, jeg går op i. Hvis man følger mig på Instagram, så kan man altid følge med i de her ture, jeg er på. Hvor jeg er, hvor langt jeg går, hvad jeg får at spise. Og når jeg kommer hjem, så vil jeg gå ind og anmelde det hele på Google, som jeg plejer. Jeg kan ikke lige at tænke på, altså det kunne jo også være meget fedt at filme, når jeg er ude og sådan gå på opdagelse. Jeg er tit ude ved sådan forladte steder med min kusine. Der var lige ved vælt. Men jeg tænker bare, hvis hun ikke vil være på kamera og komme på YouTube, så er det også helt fair. Men de videoer, jeg filmer derinde, dem redigerer jeg og lægger op på TikTok. Hvis man har lyst til at se det, så skal jeg nok lige få smidt et link. Fordi det hygger vi os meget med. Jeg synes noget forladte steder, jeg synes der er noget mega charmerende over det. Og jeg elsker at udforske det. Vi er ikke nogen, der ødelægger noget, og vi er ikke nogen, der stjæler noget. Vi chiller bare og går på opdagelse, og så hvis man har lyst til at se det, så skal man være velkommen, og de ligger på TikTok. Jeg er ikke sådan helt kæmpe stor på TikTok, og jeg har ikke lagt så meget op endnu, og der er ikke så mange, der har set det. Men har man lyst til at følge med i det eventyr, så skal man bare have lov til det. Det ligger på TikTok. Hvis jeg ikke filmer mere i dag, så tusind tak for at se med. Det har virkelig været fantastisk. Jeg vil gå den her rute færdig og nyde det sidste af min tur. Og så ses bare næste gang. Jeg må lige se, hvad jeg har lyst til at filme. Men i hvert fald, tusind tak for at se med. Det har været en fornøjelse. Lyset er det fucking godt. Det har virkelig været en fornøjelse. Tusind tak, fordi I har set med. Mit navn er Matti, og det var min august 2023 tur. Sommertur. Vi ses. Hej.